velkommen til en ny video her på min kanal. I dag så spiller vi på Witchcraft igen. Men i dag så spiller vi på Witchcraft igen. Vi er alene, desværre. Malte eller Pøt, der har ikke noget. Men i dag så spiller vi noget. Det står ude siden der, hvor der står kæsse ud her tidligere af Kerberos. Ja, og så kan man få sådan her. Der er der det full kit, den er gratis, så kommer det her. Der kan man så også trykke på den. Og så den er også gratis, og så kan man så købe den her tor her. 10 coins, jeg har 34 tilbage, kan man også se det ud. Men jeg har allerede kit, så jeg skal lige vente lidt. Nå, men det her er så man også skal øve sin PvP-skills. Det prøver jeg i hvert fald til. Og så når man er tor, fordi der kan man gøre noget mega nice. Oh shit, fuck nu på gode hits. Au. Jeg tror vi lige at tage to på kig. Og to her, to. Så den her skal kun 4, den her skal 5, så det var ikke bedre at bruge aksen. Men det gode er, så kan man gøre sådan her præcis, hvis man trykker højre klik, så kan man gøre sådan her. Og så er det omkring, så det bliver sat ild til. Det hun det bare pisse irriterende. Og det går der ikke fall damage. Fiskeren. Ja, så er der ild her. Mister også liv lidt efter lidt. Ja. Det her lobby. Oh shit. Det er ikke sådan, at jeg vil spille hele tiden. Og sådan, der kommer lidt efter det. Men det der kommer til at være mest på min kanal, det er Minecraft, og så er det CSGO. Det kommer på et tidspunkt. CSGO. Og hvis nogen af jer møder mig på Witchcraft, så bare komme ind på Witchcraft, hvor jeg spiller mega meget på Witchcraft, gør jeg. Så hvis I nogensinde kommer på Witchcraft, og I ser mig, jeg hedder Megaspect. Så hvis I ser mig, så må I da gerne sige hej, og så kan vi godt spille lidt SG eller sådan Survival Games. Kan I bare spørge mig, om jeg vil spille noget, så kan det godt være. Jeg siger ja. Hvad med at sige ja, fordi ja, man kan bare gå lige og sige ja til andre. Nej, det der TNT-kit der. Og det der også er noget med det her tourkit. Ej, pisse, det er klar, ikke? Skal jeg prøve at... Ej, det er bare så grineren. Jamen, hvis jeg får... Nej. 5 likes, så vil jeg, 5 likes vil jeg gerne blive rigtig, rigtig glad. Og så... Oh shit. Og så hvis det er, I ser mig, må jeg gerne sige ja, og sådan noget. Pisse fed. Prøv lige at tage den her ulvekit. Man har 4 ulve, tror jeg. 1, 2, 3, ja 4. Og mega lang tid siden jeg spillede. Jeg skal bare prøve at være ond. Efter ham Mikkel. Ej, undskyld. 3 var mere. Og man får fandme nogle gode hits. Fandme bare ikke til 3 bare hopper. Det ville egentlig være mega nice, at man kunne lave sådan et kit, hvor man... god hund. Hvor man havde Tor plus den her, så var bare det sygeste.
Og det er noobet, de har bare hernede op der, så der er ingen, der får nogen point. Et æg, hvad fanden gør det? Wow, det kan ikke så langt. Jeg skal bare køre til på det. Hvor satan, der man ikke kan sgu den. Prøv lige at tage tog, prøv lige. Kan man ikke tage kætte tog? Mathias har mit til også at spille. Ikke lige nu, Mathias. Det skal ikke være noget af det der. Han har det også. Shit. 5 livsskader. Og en god hit. Okay, jeg fik den. Undskyld, jeg kan med, jeg koncentrerer mig lige lidt. Godt hit. Is. Op. Undskyld, min hedder mig lidt. Hvis I gerne vil vide, hvilket tastatur det er, så er det et Black Widow Ultimate Steel. Jeg købte det for 7 år. Ligesom man siger i CSGO, det er factory new. Det er fabriksny. Fuck du klar. Prøv at se, I kan også se, der kommer det der dernede. I livene, det er som man mister lidt langsomt. TNT. Hvad fanden? Bevæg mig. Nå, der er en PQ her. Jeg kan jo lov at prøve at klare. Nej. De er tæt på at dø, dem her. Jeg spænder bare min mus. Og I må gerne skrive ned i kommentaren, hvis der I har en god mus. Det er nemlig brug for en mus, så hvis der I kender en mus, der er sådan, I synes, der er rigtig god, så må I gerne skrive, hvad musen hedder ned i kommentaren. Må I gerne, hvis I har lyst. Men det skal ikke være sådan alt for dyrt, det skal være sådan en billig omgåing. Ikke sådan noget. Bare sådan cirka, det må tage sådan cirka minimum eller højst 700 kroner. Og så skriv hvad den hedder, og så skriv hvad den koster sådan cirka. Hvad I købte den til. Eller hvad den koster sådan cirka. Skriv musen, hvis I ikke kan en god mus. Hvad den hedder. Og sådan noget. Hvad den hedder og hvor mange penge I sådan set købte den for. Så vil jeg blive taknemmelig. Prøv at tænke på, hvis jeg køber den, og jeg synes, den er god. Så vil jeg bare sige tak til jer. Og hjælp med at finde en eller så tak til dig, om der sagde det. Det vil være mega taknemmelig. Men jeg tror, jeg har filmet nok. Jeg tror, jeg har filmet i 10 minutter. Det siger jeg. Bare lige en gang. Jamen så... Jamen 5 likes, så vil jeg blive rigtig klar at skrive... hashtag... hashtag mus. Den her. Skriv det der. Hashtag mus. I kommentarer. Og vil jeg se frem til slutningen.
fuck, jeg er klar. Nå, men vi ses til næste gang. Og hvis I kan lide videoen, så følg like, så jeg bliver rigtig, rigtig glad. Og skriv hvad musen, hvis jeg har en god mus, skriv hvad den hedder, og skriv værdi på den, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Og så ses vi til næste gang, hvor måske spiller noget CSGO. Vi ses.